Der er ting, der falder, og der er ting, der rejser sig. Sådan er det i naturen, og sådan er det i kulturen. Og dengang var det så kapitalismen, der måtte falde. Og den måtte falde i en fart. For folk var vrede på den, og folk var vrede på hinanden på grund af den. Så den måtte falde, den måtte kastes på porten. Ja, den måtte jages ud af hjerterne, ud af husene og ud af byerne. Og det blev den. De unge og de fattige jagede den dag og nat. De jagede den ud af hjerterne, ud af husene og ud af byen. Således fandt kapitalismen af sig selv, kastet på porten, uden vind, træt og gammel, forslået og fattig, tung om hjertet og trist til mode. Uden ven, uden at kende sit levende råd. Står kapitalismen nu der, og hvad gør vi nu, lille du? Ja, der er det, at kapitalismen går ud i naturen. Kapitalismen vandrer ud i naturen, og ude i naturen, her bliver kapitalismen taget ind. Der bliver kapitalismen bliver taget ind af naturen, som tager kapitalismen til sig. Så var kapitalismen en af naturens egne. Naturen tager kapitalismen ind, som var kapitalismen en af naturens egne. Naturen passer og plejer kapitalismen, fodrer og kvæger kapitalismen og skænker kapitalismen kraft. Således ved kræfter igen finder kapitalismen naturligvis også sit gamle jeg frem. Den giver sig til at indoptage naturen i sig, som naturen tidligere havde indoptaget kapitalismen i sig. Kapitalismen lærer naturen alle mulige former for unoder og svinestreger. Men værst af alt, så lærer kapitalismen naturen ingen tålmodighed at have med sig selv. Kapitalismen lærer naturen ikke at kunne vente på sin egen cyklus, sin egen afblomstring. Kapitalismen lærer naturen at fordre af sig selv at stå i evig blomst. Og det var sådan, det gik til, at træerne voksede ind i himlen.